Denne gang er vi kommet til Boarp, den gamle landhandel i Vanstad, ca. 110 km fra Helsingborg, 125 stykker fra Malmø, så er der 70 km til Valåsen på Hallandsåsen, Skibakken og til Kongsbyggets eventyrspark med rodelbane og zipline og den slags. 20 km cirka til Elmhult med den første IKEA og Elmhults Golfklub. Der er 5 km cirka ind til Osby Samfund med rigtig gode indkøbsmuligheder og den store sø Osbysøen, hvor man kan fiske, og der er anlagt badeplads. Og der er 6 km cirka til Øresjøen, der også har en god badeplads. Og grunden grænser lige ned til en lille bæk her, der hedder Krusåen, der løber ud i Osbysøen og kommer oppe fra en lille sø, der hedder Jonstorpasøen, der ligger en 600-700 meter længere oppe af åstrækningen her. Men jorden på denne her side her hører til. Der er 7.470 kvadratmeter i alt, hvoraf de cirka 2.000 er på den side af huset, hvor huset ligger, og resten, cirka 5.000, er på den anden side, hvor der er en lille plads, man har lavet nede i skoven, med masser af muligheder for at udvikle noget mere der, og bygge shelter og lidt vandrestier og sådan noget inde i skoven på den her side, hvis man har lyst. Vejen, der går forbi her, det er en lille slingrende landevej. Der er ikke nogen meget trafik på den, som man kan næsten fornemme, men den går lige forbi huset, og så går der en lille grusvej op forbi den anden ende, der ligger nogle nabohuse om bagved. Det er ikke noget, man ser meget til. Der er godt med bevoksning imellem. Men det er også meget rart, at der lige er nogen til at kigge til det, når man ikke er her. Men som man kan se, er huset kæmpestort. Det er ca. 180 kvadratmeter. Og det er fuldtømmerhus, bygget 1865 som en landhandel oprindeligt. Man kan se her den flotte port, entré. Kunne man jo bygge sig en lille veranda eller sådan noget ud over den. Det tror jeg også, der har været engang, kan man næsten fornemme på fundamentet. Men rigtig flot, gammel dør. Og så kan man se dem, der byggede det. Niels Nilsson og Ingegjerd Jønsdotter, 1865. Og det var så en landhandel frem til tidlig 1900-tal. Så døde den første ejerfamilie, og det var tomt i en 40 års tid. Så kom der en dansk dame i 70'erne, der havde det i en 20-30 år, og så den danske familie, der har det nu, der har haft det yderligere i cirka 20 år. Og det er blevet løbende renoveret selvfølgelig, men der er stadigvæk en hel del, der kan og bør gøres. Som man kan se, så er der lidt mere maling og tapetsering selvfølgelig. Udvendigt er det hæderlig stand, kan man sige. Der er taget af ældre betontegltag, sikkert fra 40'erne eller 50'erne. Det ligger stadig forholdsvis pænt, der er lidt mos på, og det er jo selvfølgelig noget, der skal skiftes på et tidspunkt, men ikke noget, der er akut. Der er lige blevet vasket lidt ned, men man kan se, det kunne godt lige trænge til at blive vasket nogle af vinduerne og malet og den slags ting. Så det er bestemt noget, hvor man skal have hænderne op af lommen, men det kan sagtens bruges, som det står, og videreudvikles lidt efterhånden, ligesom nuværende og foranværende ejere har gjort det. Funktionen er der til det meste. Der er el og vand og bad og toilet. Der er luftvarmepumpe. Der er en fungerende skorsten, som man kan se, der er lidt fut i nu. Og så er der en skorsten mere, som ikke er i brug i dag, som skal renoveres først. Kommer vi lige over på bagsiden, så der er jo en lille hyggelig baghave her. Hyggelig stor terrasse, både en åben og en overdækket. Et lille kælderrum med vandinstallationer. Og så har man jo helt indsynsbeskyttet lille baghave her. Og som sagt, går lige lidt ned på den anden side der. Der er et stengære, og så på den anden side af vejen har man så åen og et godt stykke skov, så man er selvforsynende med brænde og kan gå og pusle, som man har lyst. Her på bagsiden kan man se, at taget skal lige mosrenses. Der er stige på taget. Jeg ved ikke, om det er sådan en, som skorstensfejren vil være tilfreds med, men det er meget godt lige, at der er en. Kan vi lige tage et hurtigt kig ned i kælderen. Der er ikke så meget spændende at se, men der er lige, hvad der skal være. En ordentlig vandvarmer, og så er der lige en vandpumpe, pumpeautomat. Og den er vist den nyere dato, 2019 tror jeg, den blev skiftet. Og vandvarmeren er en 110 liters, mener jeg det var, så der er
plads til at gå i bad mange gange i hvert fald. Også en lille frostvagt, så det ikke fryser om vinteren. Kan vi lige tage smut op her. Terrassen her, den er forholdsvis ny. Cirka 12 kvadratmeter den åbne del, og så en 8 kvadratmeter i den overdækkede del. Kommer lige lidt op, får lidt udsyn. Kan lige ane naboens tag der mellem træerne. Den overdækkede del, som sagt. Kan man lige komme i læ, hvis det regner. Kan vi lige komme ned igen og tage et lille tulle ned af vejen ned til åen. Kan vi lige klippe ind og lige speede lidt op. Så kommer vi lige ned i skoven på den anden side af vejen. Kan man se, her er noget rhododendronbusk, så der har nok været mere haveagtigt engang. Nu er det vokset vildt længe, men der kunne man jo let bygge sig et shelter her, hvis man ville. Lille bålplads. Kunne man jo lave lidt klatrestilaser og lidt gange rundt. Og så har man så krusåen. Den er ikke så meget vand i den lige nu. Men der kan man jo lige gå og rense lidt op. Der falder lidt træer og grene ned i den, så kan man lige gå og rydde lidt, så man har en bane frit. Det skulle efter sigende være muligt at komme ned med kano helt ned til Osbysøen. Det kan man selvfølgelig ikke lige nu. Det er jo sådan, at der er mere vand i jorden. Men rigtig hyggelig lille plet, som man kan videreudvikle så meget eller så lidt, man nu har lyst til. Og være helt gemt væk fra vejen hernede. Men det var lige det udvendige. Så går vi indenfor og kigger nærmere. Så træder vi lige indenfor gennem den gamle hoveddør. Fantastisk fine gamle låser og beslag. Så kommer vi ind i en fin entré. Der er god loftshøjde, som man kan se. Fuldt moderne. Bag den planke der, der gemmer sig den gamle luftfarhylder, vagabondhylde, der landstryger og kunne lige komme ind og få lidt varme om vinteren. Sikringsskab, som man kan se, det er gået efter. Der er HFI-relæ på. Gamle døre og beslag, som sagt. Fine, brede, planke gulve er der også. Nogle af de gamle pulpeter og skuffedarier fra dengang det var landhandel. Fået lov til at blive her. Og der er, som sagt, virkelig fin loftshøjde. Synlige bjælker og planker i loftet. Lidt lavere, når man skal lige dukke sig, når man kommer igennem dørene. Sådan var det jo før i tiden. Og så er der en stue, også med plankegulv, selvom det er nyere dato. Ældre plankeloft. Der er enkeltglasruder med forsatsruder, i hvert fald til de fleste vinduer. Og det er jo de gamle mundblæste glas, som man kan se, der er sådan lidt dansende spil i dem. Her er der så også lidt spisebord og den fine gamle bilæggerovn. Det er jo sådan en, der fyres inden fra køkkenet. Men den skorsten her er ikke i brug. Der er den anden skorsten, som er godkendt og med rigtige rør i og det hele. Sådan en lille niche, hvor man lige kan have nogle stearinlys stående. Og den her, den er jo mest til pynt. Den skal jo renoveres og tætnes, hvis man skal bruge den til opvarmning. Men den er jo rigtig fed levn fra fortiden. Rigtig hyggelig værelse. Kan man også bruge som et stort master bedroom, hvis man vil have lyst til det. Der er der også en anden stue her i stueetagen. Så er der et soveværelse her. Der er lige nyere trægulv. En halvanden mandsseng, vil jeg tro, det er. Og også fint plankeloft her, som man kan se. Og så er der lidt hyldeværk lige der. Der er sådan lidt sporadisk elvarme. Det er sådan nogle med nogle løse radiatorer, som man kan placere efter behov. Og nogle enkelte, nogle der er fastmonteret. Og så er der så brændeovnen og luftvarmepumpen derudover. Så kommer vi videre ind i køkkenet. Der er så udgangen til den overdækkede del af terrassen. Og det er rigtig hyggeligt med det gamle ildsted bevaret. Både den gamle
gamle Norahammer brændekomfur. Og vi har bageovnen. Så er den omtalte bilæggerovn der, så åbner man lugen der og fyrer ind i stuen, sådan, så der ikke skulle blive røg og støv og alt sådan noget i finrummene. 1864 står der. Og det kan godt være dele af ældre, for man brugte jo tit genbrugsmaterialer, så nogle af døre og beslag kunne muligvis være ældre end det. Så der er et gammeldags elkomfur, men det virker fint. Og en ovn. Vask. Luftvarmepumpens inderdel sidder der. En nibe. Den er fra 2015. Og huset bliver holdt lige opvarmet der med 10 grader om vinteren, for at lige holde det ordentligt frostfrit. Lidt mikroovn, og gemmer sig et lille skab inde bagved der. Man kan se den gammeldags perlsbånd. Der er jo masonit i loftet lige her. Men som man kan se lige der, hvor man har begyndt at pille det op, så gemmer der sig den smalle perlsbånd inde bagved, hvis man vil pille det hele frem igen. Så er der lidt skabe. Der er lige kølt fryseskab, gemmer sig lige derinde, sådan en lille niche. Jeg tror lige, der var sådan en lille... Nej, den var ikke lige åben. Kan vi lige gå videre rundt, så er der så åben forbindelse ud til stor stue. Entré. Mellemgang der, det kommer ud fra hovedentréen der. Der er lige lue ind til den omtalte luftfrahylder, vagabondhylden. Trappen op til første sal kommer vi lige om lidt. Så man lavet lidt gæsteafdeling der, kan man sige, en lille ekstra seng. Stor stue med rigtig fint langbord. Rigtig brede gulvplanker. Man kan virkelig se, at det er hele stammer, man har kløvet. Så den er tyk i den ene ende, og så smallere, jo længere hen man kommer. Det er ret fedt at se. Huset har sat sig lidt i den her ende, men det er blevet rettet op, sådan så er gulvet lige, men alt andet er skævt. Så sådan er det jo i gamle huse, der må man vælge, at det ene skal være skævt, eller det andet skal være skævt. Der er opbevaring nede i langbænken her, kan lægge lidt hønner og ting og sager til side. Der er lavet nogle forsatsruder, der ikke helt passer til de her vinduer, men det er jo bedre end ingenting, og man kan lige have lidt vat eller sådan nogle ting, lidt mos og lav ind imellem ruderne, som man havde før i tiden, der lige absorberer kondens. Det var jo sådan, man gjorde. Plankeloft er der også, og en effektiv brændeovn. Glaslue, den er godkendt. Skorstenen er godkendt. Det kan godt være, at stigen skal sættes fast bedre, monteres ind i tagkonstruktionen, sådan som skorstensfejeren vil have den. Men bortset fra det, så er det i orden. Så er der lige et badeværelse. Det er nok fra 80'erne engang. Jeg er ældre, men fungerer, som det er. Så der er lige kommet ind, for er der bruser. Vinylen er begyndt at slippe en lille smule hister her. Det kan man sikkert reparere lidt på. Man kan også sætte en brusekabine op, hvis man synes. Men hvis man bare lige er lidt observant, så fungerer det. Der er lidt jern i vandet, og der sælger vil få lavet en vandprøve for at lige se. Men kan man lige måske sætte et vandfilter på. Vaskemaskine har vi der. Håndvask. Badekar. Og så er der lige et WC også. Skal der jo være. Der er et ekstra toilet op på første sal, som vi lige ser om et øjeblik. Det er så fra 2012, så det er relativt nyt forhold til det her. Og som man kan se, der er jo lidt med lige finish, sætte ledningerne ordentligt op og sådan nogle ting. Jeg tror, man har tænkt, at man vil lave noget inderloft her, som så aldrig er blevet til noget. Man bare lader træet forblive usynligt. Der er også en lem i gulvet. Jeg tror, det var herunder. Og man kan komme ind under gulvet her og inspektere. Det er også der fundamentet, de sten, der er mellem de bærende hjørnesten, har givet sig lidt. Så der kan man nok komme ind under her og skubbe dem tilbage ud igen og lige rette det op. Så går vi op på første sal. Og jeg kan lige nævne også, at der er jo egen gravet vandbrønd, og afløbet er til en lukket tank til WC og en ældre tokammerbrønd til badevaskevand. Og det kan godt være, at der skal opdateres, i hvert fald tokammerbrønden, på et tidspunkt med en ny infiltration. Det vides ikke, der er ikke nogen krav om det lige nu, men man må nok være forberedt på, at det kommer på et eller andet tidspunkt.
Så er der et ordentligt trapperepå med en lille kanap, lille niche. Lille garderoberum ind i skunken. Plankegulv her, det er jo sådan lidt varieret. Det var oppe på loftet, så det var ikke lige så lige og pænt som dem i stueetagen. Så er der den omtalte ekstra toilet her. Det er fra 2012, som jeg nævnte. Så der er WC, og der er håndvask, og der er vinyl på gulvet og rådrumstapet på væggene. Det er jo dejligt, så man ikke skal drøne op og ned og trapper. Så er der et stort soveværelse. De fine plankegulv. Der er gammeldags. Jeg ved ikke, om det er noget spændpap, man har sat på væggen. Kunne man jo pille ned igen. Det er jo som sagt et tømmerhus, så man kan komme ned til planker og tømmer bagved. Skunkrum. Ordentlige plankegulve her også. Så der er lige, der står en brændeovn mere og ingen bagved der, så man kunne montere op. Man kan se, der har været en gang. Men skorstenen skal jo lige kontrolleres og være i orden først, inden man gør det. Hvis man har brug for det. Så kan vi lige tage den her vej rundt. Der er lige et lille mellemgangsrum. Så er der kanapværelset ud mod vejen. Man kan se der. Det er ganske rummeligt. Der er lige lidt lavere til loftet i det her rum. Der er vel en 85, en eller en 90, 95 stykker. Tæppe på gulvet, men der er jo garanteret planker nedenunder. Et par sovepladser og en lille spiseplads. Og der er en lille skabsvæg. Og det er selvfølgelig lidt med kosmetikken rundt omkring, som man kan se. Lidt med elføringen og tapetet har lidt riser i sig, som man lige kunne opdatere på et tidspunkt. Man kan jo tage det lidt efterhånden, som man har lyst og tid. Så er der lige et uindrettet rum her, eller påbegyndt indrettet. Der er det samme brede, flotte plankegulve. Stigen op til øverste loft, man kan komme op og inspektere der. Så er der vist lige sat gips op på væggene. Man kan se, der er nyere planker på loftet der. Så der skal ikke det helt store til for lige at indrette det her til at blive endnu et værelse, hvis man har brug for det. Der skal også være plads til at stille ting af vejen, så det er sådan, man har valgt at gøre det i dag. Så går vi videre hen til store master bedroom. Og det er jo kæmpestort fedt værelse. Samme plankegulve her. Og der kan man se, hvad der vanker, hvis man har lyst til at pille ned på væggene, så er der kraftige tømmer og planker, isoleret med mos og lav ind imellem, som man kan se der, som man gjorde før i tiden. Der er nyere, ser i hvert fald nyere ud, plankeloft. Det kan godt være, det er det gamle, det er forskellige bredder. Men der har man fået spændpappen ned og hævet alle papsøm ud og lige lysnet det lidt med noget hvidbejsning, tror jeg, eller sådan noget lignende. Rigtig fedt rum. Den her gavl er beklædt med noget, ja, det er sikkert sådan nogle plader, man satte op en gang i 40'erne eller 50'erne. Men der er jo træ bagved. Men det har man vel lade være for, at det isolerer lidt måske. Så det kan man jo gøre, som man synes. Der har også været et ildsted her engang, som man kan se. Og det kunne man jo så, hvis man vælger at renovere den gamle skorsten, kunne man genetablere det. Men ja, det var sådan set det hele af det indvendige, selvom det ikke er så lidt endda. Som sagt, ca. 180 kvadratmeter. Plus at der så kunne blive lidt mere i det uindrettede rum, hvis man har brug for det. Men der er plads til det hele og lidt til. Men så tager vi turen op og ser det med dronen.